Telenor ser det jo som en unik chance for os at komme ud og vise, at Telenor er andet end bare en televirksomhed. Og det ser vi jo tydeligt med de partnere, vi har lavet teledagene sammen med, at når vi snakker telefoni i dag, så er det jo en kombination af både IT-udstyr og teleudstyr, hardware og software. Og der ser vi en mulighed for os at prøve at vise, hvad Telenor også er for en virksomhed. Og med teledagene her i København og Expo i Messina, så kommer vi til at se en små 1000 kunder og emner, og har muligheden også for at få fat i nogle nye, som måske ikke er hos Telenor i dag. Hvor arbejder man egentlig bedst? Og det interessante er, under halvdelen siger, at de arbejder bedst på kontoret. Næsten lige så mange siger, at de faktisk oplever, at de arbejder bedre hjemmefra. Mindre stress, mindre støj, så de får lavet mere. Forhåbentlig skulle jeg også gerne give kunder og emner en indsigt i, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Altså, hvad bliver fremtiden på inden for tele og IT? Og specielt, hvilke nye devices kommer, hvilke nye computere er på markedet, hvad er trenden? Hvor skal man måske kigge hen af, når man skulle købe ind næste gang? Det har været inspirerende. Jeg synes, der har været en god indlæg, som jeg også kunne bruge til noget. Og har haft en god snak med de forskellige udstillere, der har været.